Nu vil vi præsentere Miras liv i dukketeater. Nej, gå lige væk, Karl, for jeg skal ikke præsentere i dukketeater. Nej. Hold da. Det ved jeg ikke. Jeg kan prøve. Bare det lidt godt. Bold! Ja. Kan jeg passe til det? Lad mig bedste. Nej. På gulvet, siger Aja. No, det kan jeg gøre. Okay. Det kan være, der kommer ind og gerne vil se noget nu. Mor, det var hej, Ida! Hej, Sælger Ida! Nå, hvad skal du så lave i dag? Ja, jeg tager den der. Okay, Prøv at høre, Pia. Mor, lad være snakke om Det tørrer ud. Ja, undskyld. Jamen, vil du med, du skal til mig, Ida, vi har fået til din kroner, ikke? Ja. Og jeg har lidt Jo, der er sådan en steg. Okay. Jeg tager det bedste nu, ikke? Bøtte, hvor er du? Ja. Hej da. Hvad Ej, det er det. Kommer Mira. Nu er du fedt, mit barn. Du har dødet mit barn. Du skal ikke sætte glasset, så lige glasset på plads. Ej, du skal sætte glasset på plads. Ellers så kan du ikke sætte det på pladsen, der så den kan stå op af det. Her. Det er en af min chef. Det er en af min chef. Han er passenchef. Sætter du i sort i nyhederne? Sætter du? Fuck dig! Jeg har lige været med ham. Fuck dig! Jeg kan bare aldrig overlade, at jeg har en krab for baby. Og det var Miras liv. Ja. Det er mig. Ligner vi hinanden?